Vær til fest. Line? Ja, Anders? Prøv at jeg har hygget mig skide meget i dag over hos Sims, ikke også? Det var så godt at se dig igen. Ja, ved du hvad? Jeg synes simpelthen, vi skal gå det her vej. Vil du med? Det vil jeg så gerne. Åh nej, Line, har du set det? Nej. Det er radiobiler, det. Jeg Jeg hader hader radiobiler. også bare radiobilerne. Hvad? Er det for noget? Siger du hader radiobiler? Det er det værste, jeg ved. Du lyver. Nej, Siger du ikke lyver? jeg løber ikke. Jeg har aldrig mødt nogen, jeg siger aldrig, og jeg er trods alt skorstensfejer, jeg har aldrig mødt nogen, der ikke kunne lide radiobiler før. Jeg bliver så glad, at jeg godt kunne sidde ned. Ved du hvad det er? Nej, Det er skæbnet. er det rigtigt? Hvad mener du med, at du godt kunne sidde ned? Hvad Jamen vil du? i sådan en sofa. Stop med at sige de ting, mener du godt kunne lægge tænke dig at sidde nede i sofa. Jeg elsker sofaer. Er det rigtigt? Jeg har aldrig mødt en skorstenfejer, der godt kunne lide sofaer. Det er det, jeg godt kan lide. Skal vi til hjem i min sofa? Ja. Ved du, hvad jeg godt kunne nu, Anders? Nej, jeg ved det ikke, Anders. At det er altså dig, der hedder Anders. Ved du, hvad jeg godt kunne, Anders? Jeg ved simpelthen ikke, Line. Hvad kunne du godt? Jeg kunne så godt spise nogle fritter. Nej, jeg elsker fritter. Jeg elsker fritter så meget. Nej, Line. Jeg elsker fritter så meget. Det må være skæbnet. Jeg kunne bare godt spise nogle Twister fries. Jeg twister af min yndlings. Det er ikke Twister fries. Jeg synes, jeg sagde, jeg skulle have Twister fries. Jeg synes, jeg sagde, jeg skulle have Twister fries. Jeg kunne så godt spise nogle twister fries. Der var nogle Twister fries. Line, Det må være skæbne, Anders. jeg tror, jeg elsker dig. Jeg bliver lidt opstemt af Twister fries. Det gør jeg da. Det bliver det fedeste huskøbstid. Det ser sgu da meget godt ud, det hus der, var lige det. Altså ærligt talt, jeg synes måske, det mangler lidt. Det mangler da ikke noget. Det mangler et skorsten. Så vi kører det. Det er genialt. Der er jo ikke engang et tag, Anders. Tag og tag. Ved du hvad? Jeg boede engang i stedet, hvor der var ikke noget tag, og der var ikke nogen væg. Der var nærmest ikke engang nogen vinduer. Jeg havde et sofa. Det var perfekt. Jeg har aldrig boet bedre. Lille, det der hus, genialt. Men skal vi så ikke lige se, om sofaen kan være der? Selvfølgelig skal vi se, om sofaen kan være der. Jeg har taget sofaen med, Line. Gider du hente den? Ja, selvfølgelig, Anders. Perfekt. Kan du så ikke... det er lidt tyndt, når man er så pricket og har alle de her curly fries også lige bag den her sofa. Så. Til lige stilling, ikke? Nu skal vi lige prøve den her sofa. Det er jo perfekt, Line. Ja, Det er jo perfekt. Det er jo vores drømmehjem. Det er det. Og du er gravid, og vi får en lille drømmebaby, og vi har curly fries, og vi har vores sofa med. Jeg bliver nu altså lidt opstemt af sådan en sofa. Jeg bliver altid så opstemt af curly fries. Vi kan lige. Der er nogen, der kigger lige. Der er ejendomsmæleren. Det skal du ikke tænke på, ejendomsmæler. Vi smutter om lidt. Nu røg min mave. Nej, hvor er det lækkert. Line, vi køber huset. Jeg skal poste det på Facebook med det samme. Ja, men jeg skal lige have en lur, du. Lige ned på sofaen. Det var Okay, så går jeg ud og henter nogle flere curly fries. Gider du bede ham ejendomsmæleren om at lade være glo? Det er irriterende. Så. Ja, det var dejligt. Så er vi klar. Skide dejlig fødsel. Det er genialt, skatte. Vi valgte at føde vores eget sofa her. Det er altså så pænt naller og fede. Ja, nu slapper du lige af. Prøv at høre, skat. Jeg skal lige ud og tisse et øjeblik, ikke? Altså, her. Læse af 8 cm, det er jo ingenting. Tror jeg. Smutter lige 2 sekunder. Tis. Du tror, det er løgn, skat. Du tror, det er løgn. Jeg fortæller dig en historie nu, og du vil tænke, det er løgn. Det er ikke løgn. Ude på toilettet, ikke? Der er det Twister fries. Ude på toilettet. Ej, Anders, det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg elsker hospitaler. Men kan du ikke lige give en, det gør pænt ud? Det gør så pænt. Du kan da få et Twister fries her, skat. Skat, du er i gang med at føde, jo. Jeg tror snart, den der baby kommer. Jeg kan mærke, at den er lige på trappen. Det er et mirakel, skat. Det er et mirakel, skat. Nej! Han skal hedde Axel. Nej, hvor er han dejlig. Hold kæft, skat. Jeg er så lykkelig nu. Ej, hvad er der lykkelig. Ja, også. En lille skødfit fra baby. Nej, hør om dog. Hør, han fiser som far, du. Skal du have Twister fries? Han lugter også ligesom far. Nej, ned i sofaen med os og slappe af, du. En lykkelig familie, du. Det er, hvad vi er. Jeg tror, han godt kan spise nogle af det der curly Twister fries
Det er et lille twisterbarn, det der. Det er helt sikkert. Skat, vi skal leve lykkeligt til vores dages ende. Og os tre og sofaen. I love you. Twister. Og på dansk, jeg elsker dig, ikke også? Jeg elsker vores sofa. Tillykke! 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 Tillykke. Tillykke! Tillykke!